very busy at the moment, but we'll do our best. Faggots, er de egentlig bare bøsser? Faggots, er det bare bøsser? Ja. Oh yeah! Tom Skarmiller, og det fordobler dine deller. Lucky han spiller, Lucky han spiller. Sådan kan du betale for at se. Goddag. Som I ved, så har vi stadig den der konkurrence i gang med at kunne få lov til at varme op for Carpark North. Vi ligger på førstepladsen lige nu, og vi er så stolte af over, at I har hjulpet os så meget. Det er super. Hvad nu hedder, men problemer, eller ikke noget problem, men vi har ikke vundet endnu. Stadigvæk jo. Altså konkurrencen er stadig i gang på fuld drøm. Så bliv ved med at stemme, og husk det, og sig det til jeres venner. Og alle dem I kender, familie. Bliv ved, bliv ved. Hold op. Se over at kaste efter mig, mand. Plastik. Plastik. På et gulvtæp, Plastik. På et gulvtæp. Vi chiller bare, mand. Få en cola med noget jordbær. Jeg har ikke barberet benene nu. Nej, jeg har heller ikke barberet ben endnu. Jeg heller ikke. Jeg kommer heller helt aldrig til det. Du har heller ikke barberet ben. Det kunne ikke være sjovt, hvis I det sagde. Den prøvede sådan lidt ned, og så lavede sådan noget med der blowjob, og så nej, og så sagde jeg bare, jeg fandt den, og så tager jeg et eller andet ned op på sofaen. Jeg filmer. Eller okay. Jeg siger så, og du siger så. Så for helvede til sin fisk. Hjælp! Jeg bliver voldtaget! Der er nøgent, mand! Hold kæft, der er nøgent! Der er nøgent, prøv at se, Lucky. Hi,
As you probably know, we have been working on the music video and it is finally done. And we've also been recording a new song called Regain Control. I don't know if you've seen the music video or heard the song, but if you haven't, then go check it out and show it to your friends if you haven't done that as well. It'll be cool. And yeah, invite your friends to the site. That's it. Goddag. Okay. Og ikke man siger goddag, når folk siger goddag. Jeg tror ikke, det er til mig. Det går lige cirka 10 minutter, så kan vi indspille. Okay. Yep. Ja, helt klart. Prøv lige det med hi-hatten. Ja, så lad os prøve at høre. Looking into the mirror, despite tears fall. Your mind is still in lies if you hear your heart call. Willing to pay the price to get rid of this eyes. Willing to pay the price to get rid of this eyes. Watch your tears away, we can control. The lies today, let you go. It's time for you to regain your soul. Sådan. Grandios. Tak. Manhattan. Det var meget bedre det her. Simon. Hvad siger I? Var det ikke noget bedre det her? Jo. Må jeg gerne prøve en ting over det Locke han synger? Nej. Det er bare lige en test, du behøver ikke at optage det, eller du kan godt optage det, det er bare lige en test. Okay. Altså her på samme sted, ikke? Jo.
I should see. Random friends around you, telling you how to be. Please stop, realize you're paying the price. Please stop, realize you're paying the price. You're pretty as you are, nothing's wrong with you. Don't go too far, don't go too far. Hide your tears away. Nothing's wrong with you. Don't go too far, don't go too far. Hide your tears away. We can go Don't go too far. Hide your tears away. We can go. The last today, and we can go. There's something to regain your soul. Ja, som I måske har set, så har vi lavet en begivenhed, hvor man kan vinde 2 billetter, valgfrit til hvad man har lyst til. Det kan være Batman Live, det vil jeg have valgt. Eller til en Clean Dust koncert, når den kommer. Billetterne kommer til at være et værdi af et samlet pris omkring 400 kroner. Det gør ikke noget, hvis den stiger, og det gør heller ikke noget, hvis det er mindre. Men altså, inviterer jeres venner til både Clean Dust-tiden og begivenheden. Det vil vi i hvert fald blive glade for. Og så slutter begivenheden, den slutter i den 20. oktober, og så får vinderen at vide den 21. via besked på Facebook. Og ja, så bottoms up. I år har vi en fødselsdagsbarn. Ja, og så fordi det er med det væk! Hurra, hurra, hurra! Så trækker lidt så. Den er ikke hurtigt. Hvad kan han finde ud af det derovre? Nej. Det er ret nederen, fordi solen den er lige i. Jeg skulle have fortsat sig på mig. Det skulle du, fordi så havde du måske ramt. Okay. Jeg filmer den nu. Skal jeg prøve det? Prøv at zoome ud. Ja, jeg har fået det. Sådan der. Og smileygrøn. Altså mig nu. Så meget godt. Nyd tøjet, eller ikke? Det var derfor, jeg ikke ramte mig. Nej, Wow! Jeg fik det ikke. Hun er ved at pege ting efter turen. Jeg skulle da ikke se, det er ved det hjørne, jo ikke? Ja, det var også helt godt. Der lugter af X-ray ting. Det er flemser der. Nej. Er du klar derinde? Nej, lidt tættere på. Det er første gang, jeg har skudt på en punker. Det er det! Ja, men jeg har aldrig spillet mod en punker. Og jeg må skyde lige så hårdt. Du er en gammel mand, Det er sjovt, når Daniel rammer bold. Du må hellere passe på Daniel, han kan ramme. Okay. Ja, så ser du også. Hvad så, Daniel? Jeg skal sparke den bold, så... Hvis Daniel kan, skal du fandme også. Daniel kunne. Hvad? Men jeg tror ikke, du regner med hjemme. Han scorer. Oh my god. Kom ind for pæremand. Kom ind for har du nogle pærer. Med til mig i dag. Tak skal du have. Tak skal du have. Okay, I er altså ved at få minutter på. Rejse op til at blive. Det har jeg sagt. Banan! Kom ind for banan. Kom ind for har du nogle bananer. Med til mig. Jeg har slået.
Du bare lige have tændt den for den der lyd. Ja, den er sgu kold. Det var meget tæt på det. Ja, jeg kunne da bare tænde den. Jeg kunne bare tænde den. Ej, lad være. Kastede jeg ikke. Det var du bare 10 på. Hvad så? Vores fødselsdag. 138. Ja, vi er her. 2 gange 50. Okay. Let's go.